Hvad står der? Det kan du se. Hvad står der? Success is temporary. Loyalty is forever. Okay. Det er alvorligt. Ja. You could be younger. You could be 16. Yeah. Get lots of clicks on barely legal. Are you see now? Did you do it now? No. Yes, you broke it up. Værsgo at puste lysene ud, Kevin. Ja, hvad her? Så du kigger på din storebrors ekskæreste. Og jeg ved, hvem du er. Jeg har hørt set dig. Vi har været på Bakken, vi har spist bøfsamis, og vi har været biografen og se Batman. Der er ikke noget at grine. Det er alvor, det her. Ja. Det er fucking alvor. Ja. Altså. Det går ned i dag.